Mit AMU. Det er ikke fordi, at jeg vil blære mig, men der er noget, du skal se på Spangsbjerg Møllevej. Hvis du føler dig lidt tom og ligesom mangler noget, det er flere år siden, du har set en bog. Hvis du er 2 skridt fra at nå noget stort, så kom ud til os på AMU Vest og få det gjort. Vi har flere 100 kurser i stort og småt, og de fleste, der har prøvet sig, de gjorde det sgu godt. Hvis du vil kravle i stillads, køre truk eller taxa, sprøjte med epoxy eller vaske et bord af. Du kan offshore, svejse eller lære om IT, for i fremtiden er viden en del af din idéer. Mit AMU. Det er mit AMU. Mit AMU. Vi er helt klar til at få dig godt op at køre, for hos AMU er vi mange, der helt sikkert tør at give dig en viden, du altid kan rejse med, hvis du skulle have lyst til et godt job et nyt sted. Kantinen har en masse mad, som du kan tænke dig, og en masse vand, som du bare kan skænke dig. Og værsgo! Mit AMU. Det er mit AMU. Mit AMU. Det er aldrig for sent at lære noget nyt, så du ikke lige pludselig bliver fuldstændig ydt. Tag dig sammen, min ven, og tro på din chance. Det kunne meget hurtigt blive til kursusromance. Vi er klar ved telefonen, for vi tror det er bedst, at du lige tager en snak med dit AMU Vest. Så hvad venter du på? Mit AMU. Det er mit AMU.